Assalamu alaikum, kære brødre og søstre. Profeten, må Allah ophøje hans rang, sagde: Jeg garanterer et hus i kanten af paradis for den, der undlader unødige diskussioner, selv når denne har ret. Og jeg garanterer et hus i midten af paradis for den, der afholder sig fra løgn, selv i spøg. Og jeg garanterer et hus i toppen af paradis for den, der forbedrer sin moral. Berettet af Abu Dawud. Således adspørger jeg dig, kære bror og kære søster, er du iblandt disse? Er du iblandt de få, der i denne tidsalder stræber efter en ædel og nobel moral? Er du en af de, der hver eneste nat inden de sover, stiller sig selv til regnskab? Er du blandt de, der ønsker for sin muslimske bror og søster af godhed, hvad han ønsker for sig selv, og handler derefter? Er du klar til at møde dødens engel? Eller vandrer du sammen med den konstant voksende mængde af søvngængere, der tilbagelægger timerne, dagene og årene, som om dette liv ikke er en passage, en prøvelse, hvis endestation vi ikke er garanteret på forhånd? Er du opslugt af dette liv, styret af dine lyster og behov? Sætter du dig selv over dine nærmeste, dine forældre, søskende, brødre og søstre i islam? Er du styret af dit ego? Har du glemt, at dit ego skal bekæmpes for at opnå succes i det hensides? Islam, vores elskede religion, er mere end tilladt og forbudt. Islam er også en fuldkommen manual for hvorledes vi bliver de bedste mennesker, besiddende smuk, ædel og ærværdig moral. Islam er ren. Vi bør som muslimer være det samme. Rene og ydmyge i hjerterne, i vores moral og i vores behandling af hinanden. Kære bror og søster, mød op til fredagsoplægget kl. 19.00 på Bispevej 4, 2400 København NV. Børnepasning finder sted på anden sal. På glædeligt gensyn.